Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til Minecraft. I dag der skal jeg synge en sang for jer alle sammen, som hedder Toast sang. Det giver også lidt mening med det her, jeg har bygget herom. Jeg er en toast. Ja, men lad os begynde sangen. Jeg vil riste en toast, fordi jeg elsker toast. Min brød skal huske at være perfekt. Perfekto. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Nej. Der skal jo også være lidt mere i den. For eksempel så ketchup og salat. Og også lidt mere. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Men mor, hun siger, Adam, du kan ikke kun leve af toast, fordi det er ikke sundt, når du kun spiser det. Man skal også spise noget andet. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Så længe det rester, så længe at toasten den er varm, så vil jeg altid sige til den, at den er super nam nam nam. Tak fordi du så min video. Husk at subscribe, det er nemt, det er lækkert. Hvis du gerne vil se flere videoer, så bare gå ind på min kanal om gaming. Hej hej, vi ses i næste video.